kører vi. Nu er video for mig. Mine pro gaming. Og pappa. Okay. Ja, jeg skal bare lige åbne. Ej, det var forgårs. Jeg siger det. I går forgårs havde jeg to Phoenix cases, jeg havde vundet. Der købte jeg nøgler. Den første case, jeg fik, fik jeg en AK Redline. Der var fede tasser, men stadig en AK Redline. Første kasse. Og den så fik jeg en teknik. Ja, så skal vi åbne to kasser mere. Ja, okay. Okay. Så nu skal vi se, hvad vi håber på at få her. Man kan altid have ønsker, ikke? Jeg håber... Cyrix håber jeg på. Kniven. Den der. Faktisk bare det hele på nat blå. Åben. Okay. Waste of money. Åben. Fuck, det er lækker. NEJ! Nej, hvor var det der fucking nederen, mand? Så kan du bære det. Fuck it! Nå, okay. Jeg skulle lige sige, fuck et grimt skin. Okay, sådan der. Fuck. Så har du brugt alle vores penge. Fuck, det er dumt, det der. Fuck, det spild af penge at gøre sådan noget her. Aldrig gør det. Fik jeg det samme våben? En NIKKIV! Det er så spæk. Så det var lige 50 kroner. Had det! Ses! Nej. Fuck, hvor dumt. Hvis lige gennemgår en lille crew på hans nye våben. Tryk inspicer. Sådan der, okay. Company sink! What? What? Det er det dårligste. Det er bad, Scott. Det var den her. Fuck, det er lækker. Det er minimal wear. Prøv at se, hvad den går for. Højre klik og send mig. Jamen ikke. Når den er næstlig, kan det godt være, at den går sikkert fra 0,1 eller andet. Ja, 0,10 eller noget. Oh shit. Lad os se her. 0,11. Jamen, det er jo lige til at indtjene en nøgle. Ej, jeg er kraftedeme ikke. Nå, ses YouTube! Det var lige den her lille case åbne. Der kommer nok mere her, her, her på et tidspunkt. Hvor vi åbner 100 kasser. Okay. 0,09, mand. Der kommer en case åbne, hvor vi åbner 100 kasser her om et år. Ja, ja. Ses YouTube. Patrick, sig hej. Hej. Hej YouTube.